Hej allesammen og hjertelig velkommen til den her video og hjertelig velkommen tilbage til min kanal. Mit navn det er Ana og hvis du ikke allerede følger mig, så synes jeg helt klart du skal have det. Like video og så klokken til så du får en motion hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag der er vi simpelthen tilbage inde på Star Stable og i dag er det blevet fredag, hvilket betyder at vi skal kigge på noget fredagshest. Og i onsdags, der udkom der simpelthen nogle helt nye magiske heste, som har anledning med alt det her Hollywood-taløser, der er i gang. Så i dag, der skal vi simpelthen købe en af de her nye heste. Og det ligner umiddelbart, at de står nede i Morland. så vi skal en tur til Morland. Og det er sådan en unicorn -hest, så jeg glæder mig helt vildt meget til at se den. Umiddelbart, så har jeg allerede valgt en, jeg gerne vil have, men nu må vi lige se på dem, når vi kommer derhen, og så lige vurdere, hvilken en jeg egentlig bedst kan lide. Så lad os prøve at komme til Morland, og inden vi egentlig rider op til hesten, så er der også kommet en ny ting i bonusbutikken, som jeg lige skal huske at have med på vejen. Så lad os lige snuppe den med. Det er simpelthen et par lyserøde Støvler, ja tak. Dem kommer jeg nok ikke til rigtigt at bruge, men nu har jeg dem da. Det er altid godt at have masser af tøj til, hvis man laver noget tøjlyst eller andet. Men nu er det simpelthen tid til, at vi skal op og se de her heste. Og øh, jeg glæder mig meget. Som sagt, så har jeg allerede en idé om, hvad for en jeg skal have. Øhm, som jeg har set, så er der en sort en og en grøn sort. Og jeg tror umiddelbart, at det er den, der er grøn og sort, jeg vil have. Men øh, lad os kigge. Og at Jaspers øh, lade her, og den er simpelthen lige blev opdateret. Det har jeg ikke lagt mærke til før i hvert fald. Wow, det ser så altså godt ud. Men lad os se en gang her. Hej, hej, hej med jer. Og her har vi simpelthen Phoebe, og vi har simpelthen Tynan her. Og øh, Tynan, den er jo helt vildt flot. Øhm, og lad os se, den er bare sort i ikke magisk form, men jeg, jeg tror simpelthen, at jeg allerede har forelsket mig i Fibi. Jeg synes bare, at den er mere unik, den er også pænere, og ikke magisk, så jeg ved ikke. Jeg tænker bare, at det skal være den, fordi der er lidt mere den hvor den sorte, den, den er bare kedelig og sort. Jeg ved ikke, om, om det er bare mig, der synes det. Herover der kan man simpelthen købe nogle af deres følgesvenne. Der er simpelthen en sød lille ged til, øh, og så er der en ule. Og så er der et æren, men altså, jeg tænker ikke umiddelbart, at jeg gider at bruge star på at købe en ged til Phoebe. Jeg tror, Fibi Phoebe må klare sig selv, men det er selvfølgelig også meget cute, og jeg har selvfølgelig lidt Starcoins nu. Jeg har ikke så mange Starcoins tilbage. Jeg skal helt klart at købe flere Starcoins næste gang, der kommer dobbelt Starcoins. Men jeg må lige tænke over, om, jeg skal have den der ged eller ej. Men i hvert fald, så skal vi købe Phoebe her, og lad os lige se, hvad der står om Phoebe. Phoebe, som blev født under fuldmånen blev badet i den strående lys. Lyset prægede hende for altid. Følget var finurligt og glad og tiltrykkede blomstrende blomster og vandhunder med klart vand. Phoebe voksede op under Nannys vaksomme øjne. Nanni havde passet på Phoebes mor, bedstemor og oldemor og hvem ved hvor mange flere. Nanny havde givet, givet af omsorg og vejledning til familien af enhjørninger. for det tager et århundrede for et føl at modnes og få hendes fulde kraft. Phoebe voksede aldrig fra sin æterisk natur, og til Nannies fortvivlelse er hun oftest opslugt af det smukke, at hun ikke opdager faren ved f.eks. at falde i et vandhul eller gå ind i en bjørnehule. Besøg Phoebe i Hollywood og oplev selv charmen for altid. Og jeg så faktisk, jeg var lige op og samle nogle lys før, og der mødte jeg faktisk den her ged, så jeg tænker lige, at vi skal prøve. Jeg, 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 fuldførte ikke, hvad man skulle. Man skulle nemlig finde Phoebe. Så det kunne være, at vi lige til sidst skulle prøve at tage dig op og se, hvad det er, det, der sker deroppe, hvis vi kan finde sådan en ged mere. Men øh, lad os simpelthen købe Phoebe. Hun er jo simpelthen øh, fuldmånens... Øh, ja, hun blev født under en fuldmåne. Det er så fedt. Så øh, vi er simpelthen klar til at købe Phoebe. Og hun er en Pasofino. Det er det, hun skal forestille sig i hvert fald. Så øh, lad os simpelthen købe den. Og kan den hedde Phoebe? Kan den det? Det kunne være, at den skulle hedde et eller andet med unicorn faktisk. Så den, Det ved jeg ikke. Den kan jo hedde et eller andet unicorn. Eller det er det mærkeligt? Okay, jeg sad faktisk lige og tænkte på, at kunne den hedde Green Light? Jeg ved ikke, fordi den, den, den har jo det her. Ja, den er jo grøn, og så har den ligesom lyser fra måneskinnet. Den kan også hedde Moonlight. Har jeg en hest hedder Moonlight? Og jeg har faktisk ikke en hest, der hedder Moonlight. Den kunne jo godt hedde Moonlight, i og med, at den ligesom er født under den her fuldmåne. Moonlight. Ej, jeg skal den hedde det? Det føler jeg faktisk er helt vildt cute. Og jeg føler, Moonlight, a.k.a. Phoebe, er en hoppe, og den er selvfølgelig evig, fordi den er magisk. Moonlight, jeg føler, det er et godt navn, så ved du hvad? Det går vi simpelthen med. Så øhm, ja, vi køber Moonlight, og øh, yes, vi er klar til at købe den. Prøv lige at se, hvor flot den er. Vi skal selvfølgelig ride den nu. Lad os se en gang her wow, så siger man altså bare wow, den er mega flot. Men nu tænker jeg altså lige, at vi skal en tur til vores hjemmestal. Jeg ved ikke, om vi har nogen genstande i min skab, der kunne være flot til den. Og ellers så skal vi selvfølgelig have købt et nyt flot sæt til den. Og den er bare helt vildt flot. Det må jeg altså sige. Så jeg håber også, at vi kan få lavet et mega flot sæt til den her hest. Nå, lad os se, om vi har et eller andet spændende her i øh, skabet, jeg kunne bruge til den. Jeg tvivler en lille smule, må jeg godt nok erkende. Jeg tror, vi kommer til at købe noget nyt. Okay, jeg, jeg, jeg giver sådan lidt op med kig, tror jeg faktisk. Men det er også vist fordi, at der kom jo noget nyt udstyr i sidste uge. Dem her, og det kan den jo egentlig godt have på. Og det er jo også noget måne noget. Det kunne være meget cute til den. Dog tror jeg ikke at jeg skal have den sadel til den. Men jeg tænker, skal den ikke have sølv på? Fordi jeg føler, sølv det passer godt til... Øh... Ej, eller skal den have det her outfit på? Altså jo, skal den ikke bare det er sådan sort outfit-agtigt? Skal den have matche på? Ej, kan den ikke godt have gamache på, der matcher til, eller hvad? Åh, oh, jeg har svært ved at beslutte, om den skal matche på. Men jeg føler, at det her hovedtøj passer sådan meget fint til. Så det skal den selvfølgelig have. Hvad med, øh... kan den få noget... Øh... Altså, kan den få sløjfer til, eller hvad? Nej, det kan den ikke. Men altså, jeg føler egentlig, lad os lige gå ind og kigge på sadler, hvis vi nu lige så har en sort sadel en gang her. Altså, den kunne jo godt bare have det her outfit på. Ja, det er da måske lidt kedeligt, men altså, jeg synes, det er fint. Og så lige en sløjfe til på hver. Måske den skulle have grønne sløjfer i, egentlig. Hvis der er den rigtige grøn. Jeg vil ikke, ej, det er nok ikke den rigtige grøn. Ej, det er simpelthen for lyst. Jeg tænker, skal den så ikke bare have sort i? Det føler jeg passer ret godt til den og okay, er det bare det her outfit, vi går med? Jeg føler ikke, det skal være sådan crazy. Jeg føler bare, det skal være sådan ret basic. Og jeg føler ikke, den skal gamasje til. Eller hvad? Ej, skal vi ikke køre uden gamasje? Det tror jeg, vi gør. Så lad os købe det her outfit. Og hvis vi nu vurderer, når vi har købt det, at vi skal have gamasje til. Det er lidt nemmere at se, når vi ligesom har købt den og alt det her. Så kan vi lige vurdere, om vi synes, vi skal have købt nogle gamasje til. Så lad os se en gang her. Uha, nu er jeg simpelthen klar til at smide det her sæt på. Den. Og lad os se en gang her. Jeg synes egentlig, den ser lidt nøgen ud uden gabasha, men jeg synes også, det vil være synd at dække den spen til, fordi den ligesom er unik. Men wow, prøv lige at se den. Jeg synes, altså det er selvfølgelig et kedeligt outfit, men jeg synes også bare, det passer mega godt til den, at der er de her små effekter med, at det er en måne, i og med, at det er ligesom en fuldmåne, og så kan det godt være, det er halvmåne, der er på alt muligt. Men øh, jeg føler, at det er mega cute til den her hest, og ej, jeg er så virkelig, virkelig glad for den. Lad os se, hvordan det er det nu, man går ud af magisk form? Det har jeg allerede glemt. Det ved jeg altså ikke, hvordan man gør. Men lad os se. Og altså, sættet passer også ganske glimrende til den i dens normale form. Så jeg føler, at det er et virkelig vellykket, så jeg føler, at det er et virkelig vellykket outfit, vi har lavet til den. Men nu skal vi simpelthen ud og se den skanner der lige en gang, og så skal vi bagefter lige hurtigt en tur til Hollywood for at se, om vi måtte kan finde øh, den her ged til den. Og så skal jeg stadig have besluttet, om jeg. jeg altså, jeg tror ikke, jeg kommer til at købe den ged til den, men det kunne faktisk også bare være mega-mega cute. Den koster bare 350 coins. Skal jeg, skal jeg ikke? Åh, oh, jeg må lige tænke over det. Nå, no, lad os se den skanger, hvis vi starter med den sparade, jeg elsker det der lille skæg, den har vidderligt, der er græs, jeg synes, det ser mega fedt ud, og også bare dens øjne, der bare sådan er crazy, de ser så, altså, det der med, at den har blå øjne, det ligner også bare, at den er blind, og jeg elsker, at dens horn, de ligesom så matcher i farven med øjnene, jeg synes bare, at den ser mega cool ud, også at den på kroppen har, ja, er det åkender, eller hvad det skal ligne, og så er det, er det lys, der er inde i den, er det de der lys, der er? Eller er det bare en lille blomst? Jeg tror bare, det blomst, lyser op. Og så også bare den tårer op. Jeg synes bare, at den ser mega cool ud. Nå, lad os se den sparke. Den har meget travlt i sin bakke, og det kan jeg ikke lide. Jeg synes, det går for, for voldsomt til. Jeg, jeg, synes, den falder sådan ned. Numsen, halen rører med ned, og så træder den virkelig, virkelig hurtigt igennem. Og det ser lidt mystisk ud. Det ser meget anspændt ud. Det ser ikke rart ud for den. Øh, men ja, det, det, er sådan, den ser ud. Lad os se den stejl en gang her. Den style er mega nice. Sammenlignet med den hest, vi fik sidste gang, så elsker jeg, at hun rejser sig op og ligesom lænder sig op af hesten, i det den stiler. Så i øh, fed detalje. Elsker også, at den kommer så højt op. Det ser mega majestætisk ud, og det passer også bare til, at det er sådan en unicorn hest. Så den ser bare mega cool ud. Vi kan jo desværre ikke lige trykke på noget mellemrum. Jeg ved faktisk ikke, om den har noget mellemrum. Jo, det er der, der hvor den traver på den der mystiske måde, eller laver den der mystiske gangart. Det kan vi desværre ikke tjekke ud. Nå, lad os se den skridt gang her. Den skridt er egentlig ganske ok. Den ser igen den er ud, den går ind i fint med hovedet, den ser også fint ud i kroppen, og ja, jeg synes egentlig, at den skridt fungerer meget godt. Og så elsker jeg, når den står op, at den har hovedet lidt mere oppe, hvor hornet ligesom er med op, og når den skridt er den lidt mere afslappet, og måske lidt mere krigerisk, så den bruger sit horn til stangefolk, eller hvad den bruger sit horn til, I don't know, det var bare et bud. Nå, lad os se den strav, altså den strav minder meget om dens øh, skridt, så det er bare så fint, der er ikke så meget der. Den skal op, uh, jeg kan faktisk virkelig godt lide den skal op, øhm den, den, kommer rigtig fint frem med forbenene. Jeg synes også, den springer godt i galoppen, og den kan jeg egentlig meget godt lide. Den går lige dejligt fint med hovedet, der, så øhm, ja, der er ikke så meget der. Det her underlag ser dog sjovt ud på hesten, og det ligner sådan, at sadlen falder virkelig langt frem på hesten, og underlaget som bliver trukket ned. Det ser lidt sjovt ud, men ja, okay. Alt kan ikke gå perfekt til ham. ja, det kan det vel ikke. Nå, lad os se den hurtige galop her. Elsker den hurtige galop. Altså, prøv lige at se en gang, jeg synes dog, det ser lidt sjovt ud med dens bagben. Det ligner, at den trækker rigtig meget på bagbenet, men det ved jeg ikke, det er måske bare mig. Men jeg elsker, at den, øh, den flyver som hov, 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 hov. Ja, vi kan lige se den her i Ej, kan, kan vi lige komme fri for det der? Ja. Øh, jeg elsker, hvordan den løber, at den, den ser bare så meget æstetisk ud. Jeg kan virkelig godt lide det. Altså, den, det her det er sådan dejligt afslappende og måske lidt dressuragtigt, hvor det her det er sådan... Jeg, jeg kan ikke forklare det. Jeg, jeg, synes bare, det ser virkelig fedt ud af det her med manen, den flyver afsted og... Ja. Alt det her, og så det her horn, og ja, jeg, jeg, synes bare, det ser ekstremt sejt ud. Jeg kan ikke rigtig beskrive det anderledes. Nå, lad os øh, lige... Vent, jeg skal lige se, er det dens horn, man kan se, eller det... Åh, oh, ej, det ser lidt nødt ud med pandebåndet, at pandebåndet går igennem hornet. Ej, det ser lidt dumt ud. Jeg vil ønske, at, Ja. Det er der ikke så meget godt ved, det så jeg ikke før nu. Nå, men øhm, ja, jeg kan virkelig godt lide den her galop. Jeg synes, den ser fed ud, Jeg synes, den løfter sådan forbenene fint, og den ser bare cool ud og majestætisk ud. Lad os se dens fremse en gang her. Øhm, um, ja. Yeah. Um, altså, det er ikke den værste brems, jeg har set på i universet. Det er bedre end mange bremser, jeg har set før. Um, det er lidt vestnagtigt, men altså, det er ganske ok, Der er ikke så meget der. Så mange af vil se, man har set den sidste gang som er et spring. Så lad os se her. Ja, den spring, den er egentlig ganske fin. Den hopper ikke så højt, føler jeg. Jeg føler, at den har lidt svært med at få sin røv med over springet, hvis nu vi forestiller, at der var et spring. Uh, det ved jeg ikke om bare mig. Jeg føler bare, at den har svært med at få sin bagpart med. Men, uh, det er måske bare mig. Men øh, nu har vi simpelthen set gangarterne her på Moonlight, a.k.a. Phoebe, som hesterasen jo hedder. Og øh, nu prøver vi lige hurtigt at tage en lille tur til Hollywood. Og øh, se, om vi kan finde den her ged. og øh, så må vi jo se. Hvis vi finder geden, så kan det være, at vi skulle tage sammen og købe den. Uha, jeg synes det er svært. Skal jeg købe den? Skal jeg købe den? Åh, oh, jeg ved det ikke helt. Men lad os først til Hollywood. Og øh, hvis gabnen ved det, så finder vi den. Og så øh, kan det være, at vi skal købe den. Okay, jeg tror simpelthen, at øh, vi har fundet den fra der, hvor jeg fandt den sidst. Jeg fandt den nemlig hernede, hvor jeg fandt den her klokke og øh, geden. Så lad os se en gang her, hvad vi finder, når vi kommer her ind. Vi samler selvfølgelig alle lys på vejen. Sådan der. Vi kan nemlig se, at der er en eller anden cirkel her. Jeg har absolut ingen idé om, hvad det er, det her er. Jeg har ikke set det, før jeg lige fandt det før. Godt, lad os se. Her er klokken, og så skal vi vist bare følge efter klokken, eller hvad. Uh, hov, vi sender et eller andet lys deroppe. Jeg, jeg ved ikke helt, hvad det er, der foregår. Åh, uh, oh, en klokke mere. Okay, hvad sker der? Er det, fordi vi ringer? Hov, oh, oh, hov, wow, wow, Åh, oh, Der kommer mange lys nu. Vi uh, kaster bare med et eller andet her. Og oh, bum. Jeg ved helt seriøst ikke, hvad det er, der foregår. Altså, skal jeg kaste et eller andet? Men jeg miser den. Det er ikke så heldigt. Hallo? Hov, sker der noget nu? Hvad sker der nu? Jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Jeg har ingen idé om, hvad det er, der sker. River står også her. River, hun er lige så forvirret til mig. Hvad sker der? Hvor blev den der ged af? Kom den ikke. Jeg er helt forvirret. Hvad er det, jeg lige har været vidne til? Okay, måske skal jeg følge det der, der kommer, ja, der kommer sådan en vind, måske skal jeg følge den, altså jeg er sådan helt forvirret over, hvad det er, jeg laver, jeg har absolut ingen idé om, hvad jeg har gang i, øh, uh, hallo, hest, er du, er du her et eller andet sted, somewhere, jeg ved ikke, hvad jeg laver, jeg kan bare se den der vind derovre, der sådan flyver igennem, altså vi kan godt prøve at følge den, men jeg har ingen idé om, hvor det er, den prøver at filme mig hen, fordi den stopper jo sådan lidt her. Og der er jo ikke noget heroppe, så jeg er sådan helt... Og jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan se andet, der ligesom beder mig om at ride den vej her. Hov, oh, oh, der er en sten! Ah, ah, ej, hvor heldigt! Okay, så vi skal gøre et eller andet her. Der er en klokke mere, så nu... Hvad, hvad skal vi fortsætte her, eller hvad er det, vi skal fortsætte med? Vi kan godt ringe lidt med en klokke igen her, og det kan jeg sagtens gøre. Jeg ved ikke helt... Uh, okay, nu kommer der en klokke mere. Vi, vi trykker bare på alt muligt. Jeg har ingen idé om, hvad det er, jeg laver. Ingen idé. Men vi trykker bare på en masse ting her, og håber, at vi... Øh, at der sker noget. Vi, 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 vi venter. Åh, oh, nu sker der noget. Nu skal vi følge. Okay, jeg tror, jeg begynder at forstå, hvad det er, jeg skal. Jeg skal følge vinden hen til en ny sten, og så skal vi gøre det samme igen. Og til sidst, så må vi ende ved den her hest, vi faktisk rider på. Lad os se, nu sker det igen, sådan der. Vi trykker en masse på den her klokke. Der kommer en klokke mere. Yes, vi trykker, vi trykker. Vi trykker bare. Jeg har ingen idé om, som sagt, hvad det vi laver. Men øh, et eller andet må jo gå rigtigt, fordi vi er i gang med et eller andet. Okay, lad os se. Der er klokken. Kom her, vi ringer helt vildt, sådan, for vi vil gerne vide, hvad det, er, der... hvad det er, vi er i gang med her, sådan der, nu er vi klar til at følge den næste, og jeg tror, Victoria her, hun er i gang med det helt samme som mig, øhm, hvor er det nu, vi skal hen, Victoria, hun viser altså vejen, og så følger vi os bare lige efter hende en gang, vi skal simpelthen herover, her er vi i gang med næste klokke, okay, vi ringer simpelthen bare som pokker igen, ligesom vi gjorde lige før, og ej, Victoria, hun fik sin hest i level, ej, får man XP her imens, eller hvad? Det håber jeg da lidt, man gør. Det kunne da være lidt nice. Okay, har vi klaret den snart? Jeg vil gerne, jeg vil gerne have den klaret. Så. Hallo? Okay, Så der. Nu sker der et eller andet. Uh! Er det Phoebe, vi møder? Hej Phoebe! Jamen, jeg rider jo faktisk allerede på dig. Åh, oh, nu den er den i gang med sådan en speciel gangart. Åh, oh, nej, det er dejligt at se dig. Nani, hvorfor ser du så bekymret ud? Jeg var bare ude at udforske. Oh my god, hello. Og vi fik min hest i level. Så man fik altså XP for at finde den. Hvor er det dejligt. Så nu er den simpelthen kommet i niveau 2. Og vi har så fundet os selv, kan man sige. Så det er bare mega fedt, og ved du hvad, skal vi købe Nani, bare for at den kan passe på os, ved du hvad. Lad os smutte en tur til morgenen, og så køber vi den, altså. Jeg kan ikke lade være. Altså, det kan godt være, at den koster 350 starkons, og det er rigtig mange starkons, men... Ej, altså, jeg kan jo ikke lade være. Så lad os komme hen til Morland, og så må vi heller lige købe den en gang. Jeg ved heller ikke, vi skal også lige have købt en sadeltaske, men vi kan jo bare købe den der måne, en der hører til. Jeg mener nemlig, der er sådan en månetaske, der også hører til, så det er så fint, men det må vi lige se. Ellers så har jeg i en sort en i, min, øh, i mit skab. Så nu skal vi bare lige starte med at komme op og købe den her nanny. Ej, helt ærligt, tænker at jeg, bruger 350 kroner på et dyr. Jeg plejer aldrig at ville købe dyr, men jeg synes bare historien bag, at den ligesom har passet på øh, Phoebe og sådan noget, ved du hvad, lad os købe den kan, vi kan jo ikke sige nej til det, altså. Ej, hvor bliver det dyrt. Nå, okay, lad os se sadeltasker en gang her. Okay, vi tager så lige hjem til stallen, og så ser vi lige, om vi har en sadeltaske i vores skab, bare for det fjollede at købe en ny sadeltaske, hvis vi har en sort, der kunne være lige så fin i mit skab. Og der var altså ikke lige nogen, der passede til outfitter. Så derfor er det så fint, at vi lige går ud og køber en. Og jeg tænker bare, at den skal være sort, og ellers så må vi jo bare købe en, der er sort. Så er det heller ikke værre. Nå, lad os se en gang her. Hvor er det, jeg har gemt min taske? De er på side 1. Lad os se, er der en, der bare er sort? Altså, der er jo den her, men er der den ikke lille nede i? Jo, ej, så gider jeg ikke have den. Så har jeg en med dødninghoveder på? Det ved jeg heller ikke, om jeg er så meget til. Jeg har også den her, men den er jeg ikke så vild med. Og der er den her med blå på. Ej, har jeg ikke bare en hvid lidt sort en? Okay, vi ser lige, om vi ikke kan finde en i, i globale store. Uh, der er jo faktisk den her med måner på. selvom den ikke passer til selve outfittet. Vil du hvad, lad os da købe den. Det gør vi da. Sådan der. Jeg tænkte nemlig nok, der var en. Sådan. Ej, hvor ser vi bare godt ud. Det vil jeg da bare have lov at sige. Prøv lige at se her. Så kan vi lige så Fibi med ud fordi, eller ikke Phoebe, den hedder jo Nanny. Fordi Nanny passer på, at Phoebe har aka Moonlight, så prøv lige at se, hvor sød den er. Men nu har vi simpelthen købt Moonlight, og vi har købt Nanny, og den står og danser, hvor er den sød. Men der er egentlig ikke så meget mere for den her video, end at sige tusind tak, fordi du gør os med. Husk like, subscribe, og så klokken til, så for en motion, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej.